Til YouTube. I dag spiller vi noget Minecraft kreativ. Så ja, og vi prøver at lave et fængsel i dag. Så ja, jeg skulle lige lidt der. Ja. Så vi har allerede lavet sådan et lille forsøg her, hvor at hvis der er nogen der sidder i derinde, og de skal ind. Dennis, skal du lige vise det? Jamen, så skal vi også lave mange af dem der til deres... Og så går han ind, Dennis. Så går han ind. Ja, så går han ind, så trykker vi her. Så kan jeg komme ud. Men så er der også noget vand og sådan noget bad og sådan. Men du ved godt, du skal også lære det her og her. Ja, ja. Den stopper. Ja, jeg bygger det der rundt om. Men jeg tænker sådan en kig. Den er sort her. Sort. Nej, det bygger du bare. Så går vi bare lige hurtigt i gang her. Men ja. Der. Og man tænker sådan her. Så sådan en, hvis forbrugerne flygter, så lyser de på dem og sådan der. Så der. Sådan de lyser. Så hvis de flykker, så lyser de på dem. Jamen, vi skal også kunne komme op i tårnet. Hvad? Jo, vi gør sgu da. Det skal være et realistisk fængsel. Så går jeg bare i gang med det, efter jeg bygger muren. Kan du ikke lige lære, så man kan komme op i det, Danny? Nej, mus bare. Fange mig ikke. Altså, hvor langt skulle du bygge det her? Hvad? Hvor langt skulle du bygge det til? Altså, her? Det var 2 sekunder. Hvad siger du? Nej, det skal... Altså, cellerne, de skal jo være sikkert hertil. Og så skal der være nogen hen på den anden side der, hen på den der række og sådan noget, den der række. Har du været i skole i dag? Nej. Det er jeg ikke. Nej, jeg fik bare en fridag. Nej, jeg pikkede ikke. Nej. Nej, Dennis.
så er den 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Med den der. Okay. Kan man ikke? Okay, 2 sekunder. Prøv lige at mange gange. Selv om det her det virker. Ja. Så hvis I flygter, så tæller han. Mhm. Så kan man trykke på den der, så tænder det. Nu skal jeg lige også gøre her. Og så medkig, sådan noget, nej, de skal fjerne den der. Og så når det bliver natte, så skal vi bare slukke alle lysene, så sover de. Nej, det kan jeg jo ikke. Jo, skal vi bare... Nej, det kan jeg. Nej, fordi så skal jeg gå rundt sådan her ved dem alle sammen. Jeg har glemt, Rundt og sætte de her. Det havde jeg fuldstændig glemt. Bare ved mus, bare det bare. Så går vi her. Altså hvis de, så skal de sige til os, hvis de vil gerne have deres lyse slukker. Og slukker, så tænder på. Ja, det er også bestemmer, når de skal gå i seng. Men faktisk, så siger der 1, 2, 3, Hvordan går det herovre? Bare sådan bare nej, kan det du skal have. Nå, så støtter det. Det kan man ikke. Nej, det kan man gøre sådan her. Det burde man sgu da kunne. Nå, fuck det. Eller... Nej, de skal ikke kunne kigge ind til hinanden. Nej, det er det. Hvis de sådan gangster, og så gangster mod gangster. Okay, og det var 1, 2, 3, 4. Og så starter den her sådan 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, så har den her, ikke? Så det er 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Og så stopper den her. 1, 2, 3, 4. Okay, sådan. Den for den her skal vi prøve. Okay. Den skal lige være. Jeg håber med det passer. Så kommer jeg ind. Det er svært at se ud det her. Nej, det er ikke sådan. Det der er jo egentlig ligegyldigt. Eller hvad? Hvad kan jeg gøre der? Hvad? Det var bare mig, de tv. Jeg har sgu ikke tændt, vi er tændt. Jeg hører noget, der kom fra dig. Jeg tror, jeg sætter det her hele vejen. Så har jeg den her, ikke også? Det her, det skal væk. Dig og dig. Og så skal det ned. Jeg er sgu ikke tændt.
Jeg sidder og kigger på det lige nu. Jeg har ikke noget tændt. Nå, du kan høre noget så. Skal man høre det nu? Væk med... Okay. Så har man en, 2. Så skal jeg kunne komme ned her. Ja! Jeg tror bare, jeg lader alle cellerne stå åbne indtil videre. Så skal der en tower i. Så der er 2 celler, kan lige have en lampe her. Kan jeg lige låse op på her. Så det er 1, 2, 3, okay. Og slutter her. Og der. Og der. Så 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Der og der. Hvor lang tid er der egentlig gået? Der er gået 13 minutter. Vi tager lige det. 2 minutter mere. Hvad? Ja, vi tager lige 2 minutter mere. Der. Hvad? Nå, YouTube, jeg tror vi stopper nu. Så vi ses.